Okay, hvad gør han? Hvad gør han? It's raining tacos. Shit. Spider-Man. Malte, Jeg kaster det op i luften. tyr det alt, hvad du kan ned i jorden. Jeg beskytter din elcykel. Hvordan har du allerede kørt 97 km på den? Allerede til lidt meget. Kom nu, smadre det lort! Okay. Det er som min pik, når jeg prøver at trække den tilbage. Den er god. Ja, den er der snart. Malte, prøv at du at gøre sådan her. Lad mig se. Der er en gang mere fra den der. Ej, det tror jeg sgu ikke. Det er en bil. Gå dog væk. Eller fyr den alt, hvad du kan. Tænk på det et eller andet, så du hører. Tænk på... Malte, tænk på det chicken fra borgerskolen. Chicken. Ham vi kaldt chicken fra borgerskolen. Eller tænk på en, der hader. Tænk på en, der hader. Chicken. Jo, unbreakable, det her løbehjul, mand. Har vi ikke land, vi kan smadre det med? Værsgo. Tyr det ned i jorden. Hvad fuck? Sygt trickshot alligevel. Okay, prøv lige at kigge på siden. Det er helt bøjet. Shit. There's a wall looking at me. Let me change to the left. Hold det der. Hold det. Så prøv lige nu. Kan ikke. Ej, det kan jeg. Ved du hvad, den her løbehjul er så Nej, tyr det på lygtepælen. Nicolas, ned i metallet. Det her er den løbehjul, jeg har kastet i. Juhu. I dag. Come on.